Hej alle sammen og velkommen til den her video. I går jeg ved godt, at det er ret længe siden, jeg har lavet videoer, men det er fordi, jeg aner ikke, hvad der skete, men der stod, den var synlig. Det var derfor, at de alle sammen blev låst, men det jeg vil vise jer i går, eller hvis I har lagt mærke til mit øje, så er det fordi, det er lidt rødt. Ja, jeg havde en land inde i øjenlåget, men det jeg vil vise jer, jeg har fået den der Strepkong Killerik Dynaco. Det er min nye yndlingsbil. Jeg fik den af min far i går. Og forresten, hvis jeg har lagt mærke til, at jeg har fået kasket på, så er det fordi, jeg også har fået den af min far. Nå, men vi ses alle sammen, og husk at like og subscribe. Vi ses næste video. Hej!